Dagens webcast handler som sagt om 5 tips til at bruge typedynamik på en bedre måde. Og med jer her i dag, der er jeg, Anita Brun, og så har jeg min kollega Nina Næslev med til at hjælpe mig. Det er jo hende, der er så sød at svare på jeres spørgsmål over på chat og så videre. Der er en del, der har spurgt efter, hvorvidt I kan få tilsendt slides efterfølgende, og det kan I selvfølgelig. Dem skal vi nok sende til jer sammen med nogle af de ting, vi nævner undervejs. Yep. Før vi går i gang, så for god undskyld til jer, der ikke har prøvet at være med på webcasten før. GoToWebinars funktioner er sådan, at vi kan ikke høre jer tale i løbet af webcasten. I kan kun høre os. Så hvis I har nogle spørgsmål, så kan I benytte jer den spørgsmålsfunktion, vi allerede har fået kickstartet lidt. Vi prøver på at samle op på spørgsmålene til sidst, men Nina sidder ved siden af og holder øje, om der er noget, der har behov for svar nu og her. Yes. Hvis I ser med, ja, der er lige nogle enkelte, der spørger stadigvæk med lyd. Jeg tror, det er vist nogen, der ikke har fået lyd på computeren hos dem selv. I skulle gerne have lyd. Hvis der er nogen, der har problemer, så vil Nina prøve på at svare, så hun kan hjælpe over ved siden, så godt hun nu kan. Vi kan jo selvfølgelig desværre ikke gå ind og ændre på indstillingen på jeres computer. Nina og jeg, vi er begge fra Human House, hvor vi arbejder med organisationsudvikling, projektledelse, kulturudvikling, organisation på tværs af kultur. Men vi er her i dag i form af at være certificeringspartner til OPP, hvor vi certificerer en lige nøjagtig MBTI. Jeg har set på deltagerlisten, jeg tror de fleste af os kender os i et eller andet omfang, men der er også nogle af jer, vi ikke kender så godt. Før vi går i gang med de 5 gode råd, så tænkte vi lige ville sætte en ramme for, hvorfor overhovedet bruge tid på typedynamik. Det helt essentielle ved typedynamik, det er, at de 16 typer, vi får ud af MBTI, de er mere end summen af blot 4 bogstaver. Der er en dynamik imellem bogstaverne, som påvirker, hvordan den samlede type kommer til udtryk. Og det skal vi selvfølgelig nok gennemgå, hvordan det hænger sammen. De fleste af jer går ud fra at kender til det i et eller andet omfang, og så der er nok lidt forskel på, hvor godt man har styr på det. Men de mentale funktioner, som er de 4 i midten, skal vi nok komme videre til, de kommer altså til udtryk forskelligt. Så alt i alt, når man har viden om typedynamik og har nogenlunde styr på teorien, så giver det en meget større dybde og værdi til MBTI. Det giver flere nuancer, flere måder at kunne beskrive typerne på, og noget som alt i alt giver dem, I nu skal bruge MBTI overfor, større værdi i sidste ende. Så vi kan også godt lige tænke os at høre, inden vi starter med det første råd, hvor meget I egentlig bruger typedynamik. Og derfor så kommer der en afstemning op på jeres skærm nu her, hvor vi gerne vil spørge til, hvor ofte I egentlig bruger viden om typedynamik, lige, som det er nu. Og den afstemning, den kommer op på jeres skærm. Og svarene, de tikker ind, det er bare super fint. Og 86% har stemt, så vi er også nærmest i mål. Og vi giver lige et øjeblik mere, hvis der er et par mere, der vil nå at besvare. Og jeg tror bare, vi lukker den her. Yes. Og så kommer resultaterne op på jeres skærm her. Det er sådan, at 69% faktisk bruger viden om typedynamik ofte, og det er vi jo rigtig glade for at se. Så er der nogen, der bruger det nogle gange, og nogen, der bruger det sjældent, men der er faktisk ikke nogen, der aldrig bruger viden om typedynamik. Og i den anden ende, så er der også 8%, der altid bruger det. Så det er jo super godt. Der kommer en poll mere, hvor vi lige vil høre jer ad, hvordan I bruger det. Det er selvfølgelig med lige at begrænse svarmulighederne, så der kommer en 4 svarmuligheder op til jer på en poll her, med hvordan I bruger viden om typedynamik. Og der er garanteret nogle af jer, der sidder og tænker, at jeg bruger det på endnu flere forskellige måder, eller på andre måder. Hvis I har nogle inputs til os efterfølgende, så må I selvfølgelig gerne sende dem. Men vi har ligesom de store, brede kategorier her. Er det noget, I bruger som baggrundsviden til jer selv? Noget, I har i baghovedet? Er det noget, I rent faktisk forklarer til respondenterne, eller de grupper, I står overfor? Eller
Er det noget, som I ligesom går i dybden med som en del af et længerevarende forløb? Eller til sidst, til jer, der ikke brugt typedynamik, så er det selvfølgelig også en svarmulighed. Og svarene, de tikker også ind her. Giver lige et øjeblik mere, nu har størstedelen besvaret. Og vi lukker den bare her. Og fordelingen ser sådan ud, at halvdelen, eller ikke halvdelen, men der er 50%, der bruger viden om typedynamik som baggrundsviden til sig selv. Så er der også nogen, der bruger det, en stor del af jer, der bruger det som noget, I forklarer til respondenterne. Og så er der en lille del af jer, som bruger det som noget, I går i dybden med som en del af et længerevarende forløb. Og det er vi jo rigtig glade for at se. Faktisk umiddelbart så er besvarelserne her lidt højere, end hvad vi måske egentlig havde forventet. Det kan jo være, at en af grundene til, at I har meldt jer på den her webcast, er fordi I går op i at bruge typedynamik. Så vores håb er måske også at fange nogle af dem, der bruger det i knap så høj grad. Men vi håber at kunne give noget til både jer, der allerede bruger det en del, og til jer, som bruger det knap så meget. Så lad os hoppe videre til det første tip. Vores første råd, det er at få styr på teorien. Og det lyder selvfølgelig meget banalt, og hvordan kan det være et tip? Jo, men når vi holder selvfølgelig certificeringskurser, men også de af jer, vi har mødt på workshops efterfølgende, eller som ringer for at få noget faglig sparring, så er det tit det der med, hvordan er det nu lige, det hænger sammen. Og jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor meget jeg vil bruge det, fordi jeg synes, det er lidt ubehageligt at skal til at gøre det over for grupper og respondenter, når jeg ikke helt selv har styr på det. Så at få styr på den grundlæggende teori er den største hjælp til at bruge typedynamik på en værdifuld måde. Og det betyder ikke nødvendigvis, at du skal kunne stå og udregne og forklare hele den sammenhæng på stående fod, men når du har styr på det, så bliver det bare meget mere værdifuldt. Og der er selvfølgelig nogle forskellige veje til at kunne opnå den forståelse. Den ene kan være selvfølgelig MBTI-manualen, helt grundlæggende. Der er også et hæfte fra OPP, der hedder Introduction to Type Dynamics and Development. Der findes en masse supplerende litteratur om MBTI, hvor en del af det går i dybden med typedynamik. Og jeg sender gerne nogle eksempler på bøger ud til jer her efterfølgende. Og så håber vi også, at den her webcast kan være en hjælp i den retning. Og derfor så vil vi faktisk også lige bruge det øjeblik på lige at gennemgå, hvordan er det nu det med udregningen. Så vi håber, at efter vi har holdt webcasten her i dag, så kan I faktisk gå tilbage og se videoen og forklaringen, hvis I har behov for at få det gennemgået på en anden måde end bare på skrift. Vi har de 4 typologiske dimensioner her, dem kender vi alle sammen. Om ekstroversion og introversion og vurdering og opfattelse, der taler man om orienteringer eller attityder. Så de har ligesom en art eller en essens, der er lidt andet end de 2 i midten, som vi kommer til om et øjeblik. Ekstroversion, introversion, vurdering og opfattelse forholder sig til, hvordan vi orienterer os, eller vores attitude retning er mod verden omkring os. Er det imod den ydre eller indre verden, og foretrækker vi at træffe beslutninger, vurdere, planlægge, eller foretrækker vi at holde mulighederne åbne, og lade inputsene komme, vente til sidste øjeblik. Hvorimod i midten, sansning og intuition og tænkning og føle, der taler vi om de mentale funktioner. Så de 4 mentale funktioner, de udgør den dominante, hjælpe, den tertiære og den inferiøre funktion. Så typedynamikken som sådan, de 4 bogstaver, der kommer i forskellige rækkefølge, dem finder vi altid inde blandt de mentale funktioner. Man kan sige, at her har vi ligesom motoren i et eller andet omfang. Og så er orienteringerne og attityderne med til at hjælpe med at finde ud af, hvordan bliver rækkefølgen så. Fordi grundlæggende så er teorien med MBTI, at vi bruger alle siderne, men ikke med lige stor bevidsthed eller lethed, og det er der, vi også taler om præferencerne. Vi foretrækker en side frem for en anden. Og det er det samme med de 4 mentale funktioner. Så Jung påpegede, at vi kan altså ikke bruge lige meget opmærksomhed på alle 4, og derfor så er der den her rangerede rækkefølge for at prøve at gøre det tydeligt og gøre det så noget, vi kan tale med respondenter om og bruge som viden til udvikling. Den dominante funktion, det er den, vi foretrækker. Det er den, der er mest bevidst og mest udviklet, og det er der, vi har vores primære fokus.
Hjælpefunktionen, det er der, vi har vores næstmest foretrukne funktion, og den støtter den dominante funktion for at skabe balance. Der er noget, der foregår både udadtil, indadtil, ydre og indre verden, men der er også noget, der både fokuserer på at få indsamlet informationer og få truffet beslutninger. Den tertiære funktion, det er den tredje mest foretrukne. Det er typisk mindre udviklet end de to første, og så er det ikke en af de foretrukne funktioner. Og det vil sige, det er ikke en af dem, vi finder i den bogstavkode, vores respondent har. Og til sidst har vi den inferiøre funktion. Det er den mindst foretrukne, som typisk får mindst energi, er typisk mindre udviklet, og den bliver også særlig interessant under stress eller hverdagspres for den sags skyld. Og udregningen. Den er både gennemgået, som sagt, i jeres manual, i hæftet og flere forskellige steder, men vi håber, at en mundtlig gennemgang her kan hjælpe jer lidt. Så vi fokuserer som sagt på de mentale funktioner, og vi får hjælp fra orienteringerne, attityderne, E og I og J og P. Og de mentale funktioner var altså dem, der er markeret i en firkant ude til højre, S og N og T og F. S og N taler vi om som opfatte funktioner, og T og F taler vi som vurdere funktioner. Fordi ved opfatte funktionerne, S og N, der indsamler vi informationer, og ved T og F, der træffer vi beslutninger og vurderer de informationer, vi har indsamlet. Så når vi skal udregne, så starter vi med hjælp fra J og P, og det er der pilene også bliver relevant ude i højre side. Fordi J og P, det omhandler orientering mod den ydre verden, og derfor så viser det, hvilken funktion, der bliver ekstroverteret, altså bliver vendt ud i verden. J, nu er der lidt forskellige rækkefølger, men J forholder sig til at vurdere funktionerne, T og F, altså truffet beslutninger, og som I kan se nederst ude til højre side, pilen fra P til N og S forholder sig til opfatte funktionerne. Og det, som J eller P peger på, bliver altid ekstroverteret, fordi det er, hvordan det forholder sig i den ydre verden. Så skal vi have noget balance i midten, og derfor bliver den anden funktion introverteret. Jeg skal nok komme med et eksempel lige om lidt. Og for at finde den dominante funktion, så skal vi så lige pludselig have hjælp fra ekstroversion og introversion. Hvis en person har præference for ekstroversion, så er den dominante funktion ekstroverteret, altså vendt ud i verden. Men hvis det er en person med præference for introversion, så er den dominante funktion introverteret, altså vendt indad i verden. Hjælpefunktionen, det er så den anden mentale funktion, vi har i typekoden. Den tertiære, det modsatte deraf, og den inferiøre, den vi stoler mindst på, og derfor det modsatte af den dominante funktion. Det bliver lidt nemmere, hvis vi lige sætter et eksempel på. Vi har en person, der har en typeprofil, der hedder ESTJ. J, som vi kan se, forholder sig til tid, altså til en vurderefunktion. Fordi J og P handler om, hvordan vi forholder os til vores ydre verden, så bliver tid ekstroverteret. For at skabe balance, så bliver S'et i typekoden for en ESTJ introverteret, for vi skal have noget, der skaber balance mellem ydre og indre verden. Personen her har en præference for ekstroversion, og derfor så bliver tid den dominante, fordi vi bruger vores dominante funktion i vores foretrukne verden, i det her tilfælde et E, ekstroversion. Dermed bliver S'et, som vi har i vores typekode, ESTJ, det bliver hjælpefunktionen. Den tertiære funktion, det var det modsatte af hjælpefunktionen, N'et. Og den inferiøre funktion var det modsatte af den dominante funktion, altså F'et, modsat af tid. Vi håber, at det eksempel kan være med til at give lidt en anden måde at udregne på. For nogle af jer er I vant til at bruge det meget, og det er nemt. For andre falder det knap så naturligt, og så håber vi, at det er noget, I kan vende tilbage og se på. Hvis I har brug for mere uddybende forklaringer, så er I selvfølgelig altid velkommen til at kontakte både os og OPP, fordi det er en ret essentiel del at have styr på. Og det ender så ud i at kunne få 8 forskellige dominante funktioner. Vi har de 4 mentale funktioner, S og N, T og F, og de kan så blive henholdsvis ekstroverteret eller introverteret, som det er illustreret her. De introverterede dominante funktioner er i den øverste bjælke, og de ekstroverterede dominante funktioner er i den nederste bjælke. Og det her, det er en illustration, som OPP har haft lavet sådan inden for senere tid, for at give et værktøj til at prøve at illustrere de her dominante funktioner på en anden måde end bare på skrift. Hvordan kunne de se ud med nogle tegninger og med nogle ord på, til at prøve at forklare det på en lidt anden måde. Vores andet tip,
det er at vælge, hvad vil du have typedynamik skal belyse. Fordi vi ved, alle os, der er certificeret i empati og bruger empati ofte, at man kan bruge empati i rigtig mange forskellige sammenhænge, hvilket er noget af det, der er så fantastisk ved værktøjet, at man kan bruge det på så mange måder. Men det gør også nogle gange, at man kan komme til at ville det hele på lidt forskellige tidspunkter, forskellige måder, og det er også godt, hvis de ved det her, og de ved det her. Det kan blive enormt forvirrende, så derfor så er vores andet tip at gøre det klart for dig selv, hvad vil jeg gerne bruge empati til i den her sammenhæng, og i den sammenhæng selvfølgelig også specifikt typedynamik. Hvad skal typedynamik være med til at belyse? Nogle af de nogle eksempler på, hvordan typedynamik kan bruges, det kan være til at nuancere forskelle mellem typer. Hvordan kan det være, at der er forskel mellem en ESTJ og en ESTP? Umiddelbart så har de 3 bogstaver til fælles, det må jo ligne hinanden meget. Og ja, det gør det også, men der er nogle fundamentale forskelle i, hvordan de kommer til udtryk. Det kan være med til at illustrere reaktioner under pres og stress. Det var her, den inferiøre funktion bliver spændende. Hvad sker der? Nogle gange, hvis hverdagsstress, det kan være, at vi gør mere af det samme, mere af det, vi plejer at gøre og gode til. Og når vi kommer under stress, kommer der lige pludselig nogle sider frem, som vi ikke er vant til at bruge så meget. Det kan bruges til at snakke livsudvikling, fordi for jeg er der også er certificeret empati, så ved I, at typedynamikken og de dominante funktioner, hjælpefunktioner osv. udvikler sig igennem livet og over tid. Og til sidst et andet eksempel, udtryk og indre processer. Som sagt, så bliver der noget, der bliver ekstroverteret, og noget, der bliver introverteret. Så der er noget, vi viser i verden omkring os, og der er noget, der foregår i vores indre verden. Og det kan være en måde for folk at få italesat og forholde sig til, hvorfor er det, at folk ikke kan forstå, at jeg har jo tænkt over det og det. Der kan det nogle gange være en måde at nuancere på, jamen er det noget, du har gjort for dig selv, uden at nødvendigvis skal udtryk for det. Vores tredje tip er at gøre det simpelt, fordi når du har valgt, hvad det er, du vil fokusere på, så er det også meget nemmere at gøre det simpelt, fordi så kan du udvælge, hvad behøver mine deltagere at vide, og hvad behøver de ikke at vide. Fordi de behøver ikke nødvendigvis vide alt det bagvedliggende for at kunne få gavn af typedynamik. Det er ikke nødvendigvis en fordel at begynde at gennemgå, jamen J peger på P, og så kan man rigtig få det rodet rundt. Så gør det klart for dig selv, hvad vil jeg bruge det til, og når jeg så ved det, gør det simpelt. Vælg ud, hvordan kan jeg bruge den her viden, uden at de skal have alt det bagvedliggende. Og for lige at prøve at give et par eksempler, så kunne det jo være, det er, at man har givet en empati-feedback, og man gerne vil nuancere nogle af beskrivelserne, som sagt. Hvordan kan det være, der er forskel mellem typer? Hvis nu man forestiller sig, måske 2, der arbejder tæt sammen, som henholdsvis er ENFP og ENFJ, og siger, jamen, vi har da rigtig meget til fælles, hvad bliver forskellene så? Jamen, en forskel her kunne være til at nuancere F'et. For en ENFP'er, som tegning her også illustrerer, kanten den er gul, manden er gul, derfor er det N'et, der er den dominante funktion. Så har han nogle gule, eller hun for den sags skyld har nogle røde pomponer selvfølgelig, og det er fordi F'et er hjælpefunktionen. For ENFJ er den dominante funktion F'et. Det er det, der fylder mest, det der falder mest naturligt, hvorimod hjælpefunktionen er N'et. Og det gør en forskel lige i forhold til F'et, det er, hvorvidt det bliver ekstroverteret eller introverteret. Så det, man kunne fortælle en respondent i den sammenhæng, eller det her par, kunne være at sige, jamen F'et for ENFP'eren vil i høj grad være kendetegn ved at skabe balance, handler om at skabe balance mellem egen værdi og omgivelserne, og skabe meningsfuldhed, harmoni i sin indre verden. Have fokus på indre værdier, identificere sig med og stole på andre, som har lignende værdier. De vil også tit være stærkt loyale over for personer, grupper eller idéer, som er vigtige for dem. Så der får F'et en karakter af indre værdier, det der betyder noget for mine værdier, og hvordan de spiller overens med de værdier, der er med dem, jeg er omkring. Hvorimod F'et for en ENFJ i højere grad vil handle om at skabe harmoni og samarbejde i deres eksterne miljø, altså dem, de forholder sig til, at dem, der er omkring sig. Skabe harmoni i relationer. Og tilstræbe måske endda også at leve op til andres forventninger og behov, at det er vigtigt for dem. Det vil tit og ofte for en ENFJ også være vigtigt at kunne støtte andre i deres mål. Så på den måde så bliver der en nuancering imellem F'et. Det er stadigvæk F, vi taler om. Det er grundlæggende noget af det samme. Men
Det kommer til at have forskellige drejninger, som også kan hjælpe folk til at genkende. For nogle F'ere vil de ikke kunne genkende beskrivelsen af at skulle skabe harmoni mellem andre, og nogle F'ere vil ikke kunne genkende det med at skulle have sine egne værdier med. Det handler mere om at skabe harmoni i relationer. Så det kan være med til at nuancere de her beskrivelser. Et andet eksempel kunne være at få sine respondenter, enten om det er et team eller for så vidt, eller om det er en en-til-en coaching session, reflektere over indre og ydre processer. Det er jo nævnt tidligere her med, hvad giver jeg udtryk for i omverdenen, og hvad foregår der indadtil. Afhængig af, igen, kompleksitetsniveau, hvor meget har man arbejdet med empati inden, så kan man godt begynde at forklare, hvorfor er den taleboblen, det er det, der er ekstroverteret, og tænkeboblen, det der er introverteret, men det er egentlig ikke nødvendigt. Man kan sagtens nøjes med at bruge det som en måde til at sige, der er nogle ting formentlig, som du gør for dig selv, en indre proces, og så er der nogle ting, som er vigtige for dig at kommunikere ud. Hvordan er der overensstemmelse eller uoverensstemmelse imellem de to, og får du nogle gange nogle reaktioner på det, du formidler ud i verden, fordi der er foregået noget inde bagved, som dem, du nu engang kommunikerer med eller til, ikke er klar over. Så det kan være en anden måde at sagtens skulle facilitere en øvelse, uden egentlig at skulle gå i dybden med typedynamik, hvis ikke rammen er til det. Så er der vores fjerde tip, og det er, at man kan bruge det til at lave nogle andre inddelinger eller andre øvelser. Hvis man ikke gør andet, hvis man skal holde det helt simpelt, så kan man som minimum bruge typedynamik til at inddele til andre øvelser end blot efter samlet type eller præference. Det kan være en viden til dig selv som facilitator, at du siger, jamen nu skal I ud og løse den her opgave eller forholde jer til det her, og I så bare med den viden I selv har inddeler dem efter dominante funktioner eksempelvis. Det kan jo være, at I har lyst til at gøre det bevidst for deltagerne. Det kan være i opsamling og sige, var der nogle forskelle, var der noget I bemærkede afhængig af dominante funktioner. Det er ikke nogen nødvendighed, men det kan man gøre. Et andet eksempel på en anden måde, bare at lave en øvelse, som mange af jer måske endda allerede bruger i forvejen, og hvis ikke, så kan vi virkelig anbefale den, det er sætmodellen. Fordi den er egentlig baseret på typedynamik langt hen ad vejen. Den er baseret på tanken om, at vi har de 4 mentale funktioner, som vi alle sammen bruger. Der er nogle forskellige typer spørgsmål, nogle forskellige fokusområder, der er knyttet til hver af de 4 mentale funktioner. Men der er forskel på, hvor meget fokus vi giver hver af dem. Og derfor er der den her udregning, eller den her opsætning med, hvis vi siger, at vi har 15 minutter, hvor lang tid bruger man så på hver af de 4 områder? Lidt kunstigt sat op, men alligevel, det giver en tydelighed af, hvordan vi bruger og lægger fokus forskelligt. Så ved vores dominante funktion, der vil vi bruge 8 minutter, ved vores hjælpefunktion 4, ved den tertiære 2 minutter, og den inferiøre 1 minut. Igen, det behøver man ikke nødvendigvis at italesætte på den måde. Man kan sige, at det er forskelligt, hvor vi lægger vores fokus, afhængig af, hvem vi er som type, ud fra empati. Der er den opdeling, og der kan man igen sagtens arbejde med sætmodel, uden at skulle forklare og gennemgå typedynamik ned i detaljen. Vores sidste tip til jer her, det er at bruge de mange gratis ressourcer. Nogle af alle de ting, som nogle af de illustrationer, vi har brugt i webcasten her indtil nu, har vi fra opp.com. Det er OPP, der har en masse mennesker til at sidde, der løbende laver nye materialer, laver nye illustrationer, gør det ud fra egne idéer, men i rigtig høj grad også på baggrund af den feedback, som de får fra os, fra jer som certificerede brugere, og fra deres årlige konferencer, som de blandt andet lige har holdt i London i sidste uge. De er designet til at hjælpe dig som certificeret bruger af MBTI. De er designet til at gøre det sjovere, gøre det lettere at bruge, ikke kun typedynamik, men selvfølgelig MBTI i det hele taget. Og der er en række knowledge banks, hedder de, hvor der ligger en masse gode tilgængelige materialer. De er delt op i knowledge bank for henholdsvis trin 1, trin 2 og for nogle af de andre værktøjer herunder 5RB. Typedynamik findes særligt under trin 1. Mange af materialerne er på engelsk, og vi vil også anbefale, at de bruger den engelske side, for det er der ligger de fleste ting. Noget af det bliver oversat til dansk, noget af det kommer ikke til at blive oversat til dansk, men uanset hvad, nogle af jer ved, at jeg arbejder på engelsk. Jer der ikke gør, derfor kan man stadigvæk godt bruge illustrationerne i rigtig høj grad, og der er også mulighed for, at I kan oversætte noget af det, I nu har behov for at oversætte. Og et par eksempler på nogle af de værktøjer, der ligger derinde.
vil jeg komme lige med om et øjeblik. Først vil jeg lige vise, hvordan det ser ud, fordi der er nogle gange nogen, der er i tvivl om på OPP's enormt indholdsrige hjemmeside, hvor finder jeg tingene. Oppe i højre side, når I er inde på opp.com, og igen, som I kan se helt op til højre, United Kingdom, står der den engelske side, vi er inde på. Der kan I vælge det faneblad, der hedder Knowledge Center. Der er der en menu, der hedder Knowledge Banks. Når I trykker på den, så får I et billede, der ser nogenlunde sådan her ud, hvor de forskellige Knowledge Banks er listet. Når I trykker på dem, så kan I komme ind og få en masse gode ressourcer. I skal logge ind for at kunne komme til, fordi det er kun for certificerede MCI-brugere. Og bare lige et enkelt lille screenshot for nogle af de mange ting, der ligger derinde. Type Dynamics Made Easy ligger i toppen. Det er ressourcer, der skal være med til at udforske typedynamik. Hvor en del af dem, vi har haft her, er med fra. Alle de her materialer, der ligger derinde, en måde at gøre det på, som vi kan anbefale, det er at bruge en gang på at logge ind og se mange af de gode materialer, download alt det, man kan forestille sig, man kunne bruge, og så gemme det i en map på sin egen computer. På den måde skal man ikke ind på opp.com og rode rundt hver gang. Så kan man til gengæld indimellem logge ind og se, om der er kommet noget nyt, eller holde øje med nyhedsbrevene, hvor der også står, når der kommer nye ting. En eksempel på en af de mange materialer, der ligger derinde, det er Inside-Outside Typees, som OPP har lavet som en illustration af, vi har haft den lidt på før, af det her med, hvad foregår der i indre verden, hvad foregår der i ydre verden. Her er der forskel på størrelsen af taleboblen og tænkeboblen. Tænkeboblen er den dominante funktion, det der fylder mest. For en person præference for inspiration vil det foregå i den indre verden. Og hjælpefunktionen er illustreret i taleboblen i det her tilfælde, som det der foregår udadtil. Så det er en måde at kunne illustrere igen noget af typedynamikken på, som ligger gratis tilgængeligt til jer på opp.com, som I kan bruge, når I laver feedback, eller laver udvikling, eller laver lederforløb, eller hvordan I nu arbejder med MBTI. En anden, det er de her illustrationer, som er baseret også på de her core character, altså baseret på typedynamik og den dominante funktion. Så her har vi et eksempel på en ESFP eller en ESTP, som har en dominant funktion, der er S'et, det kan I se på mandens vogn, der er grøn. Den er samtidig orange, fordi at det er en dominant funktion, der er ekstroverteret, altså finder sted i den ydre verden. Når ESFP'er eller ESTP'er med deres dominante S er bedst, så er de rigtig gode til at få mange gode idéer, de er gode til at få sat ting i gang, få lavet spændende aktiviteter, de er gode til at arbejde op til deadlines, fordi det er der er noget energi, det er der, det bliver rigtig sjovt og spændende. Så kan der så også ske det, når man kommer under lidt hverdagspres. Vi snakker ikke nødvendigvis det stress, men når der er mange ting i gang, man bliver måske presset for lidt forskellige kanter, måske bliver man ikke anerkendt i det omfang, man gerne vil, så kan man ske at gå hen og blive adspredt, måske overdrevet impulsiv, har svært ved at leve op til tidsfrister, altså karusellen, det kører lige pludselig lige hurtigt nok, og fokuserer på alle de her spændende aktiviteter i lidt for høj grad. Hvis det får lov at udvikle sig til en in the grip reaktion, som det hedder på engelsk, eller grebet af den inferiøre funktion på dansk, så kan vi lige pludselig få den inferiøre funktion i spil, som i det her tilfælde er det introverteret N. I det tilfælde, så kan en ESFP eller en ESTP nogle gange opleve at få nogle sådan indre negative billeder og mønstre af, hvad der sker, og måske endda også forestille sig, at andre er ligeglade med dem. De informationer, som de så nu engang indsamler, de kommer nogle gange til at blive benyttet som bevis for det her negative billede. Så kom til at trække sig ind i deres indre verden med et mønster og et billede, der kommer til ligesom at overtage at blive overdrevet negativt. Der kan en hjælp være at bede andre om hjælp til at lave planer, sådan at nogle af de her negative muligheder enten bliver affarvet og set, okay, det er måske ikke så realistisk, eller hvordan kan vi undgå, at det så er det, der kommer til at ske. Det er et andet eksempel på nogle af de materialer, der ligger tilgængelige til jer inde på opp.com, som også ligger til fri download, som I kan bruge, hvis I skal lave enten selvfølgelig helt oplagt et forløb, der decideret handler om stress, men i det hele taget også i arbejdet med MBTI. Der ligger også en version, hvor der kun er fokus på at their best og under everyday pressure, eller under everyday stress, som altså udelukker deciderede in the grip reaktioner. Så der er lidt forskellige muligheder.
Så kommer der også, eller er kommet en ny rapport, der er typepåvirkningsrapporten, og den er et resultat af en efterspørgsel på en lidt mere omfattende empati trin 1 rapport. Nogle synes, at det var lidt træls, at der ikke i rapporten var beskrivelser af siderne, fordi hvad så når folk kom hjem og ikke kunne huske, hvad det handlede om. De 16 typer er der også en opsummering af, ligesom der er i hæftet til Introduction to Type, der er en lignende i den her rapport. Så der er nogle rigtig gode indledende sider, som er gode at bruge i feedback. Så er der nogle gode beskrivelser inden for en lang række områder. Til jer, der kender empati trin 2-rapporten, der er der en del af det her i trin 2-rapporten. Nu er der også kommet noget med af det i trin 1, så inden for kommunikation, gruppestil, beslutningsstil osv. er der en beskrivelse af, hvordan vil typen som regel komme til udtryk, og så er der nogle forslag til, hvordan kan man arbejde inden for de her 4 områder. Eller ikke 4, de har mange områder. Den her rapport den er særlig anvendelig i coaching, lederforløb, udvikling og forløb, hvor man arbejder med empati over en lidt længere periode. Den kan selvfølgelig også sagtens bruges i en enkelt setting, og så har folk rapporten med til egen glæde og gavn, men især i længere forløb, hvor man som den, der skal facilitere empati, har behov for lidt mere guf, der er der rigtig meget at hente. Og jeg udsender også et eksempel på rapporten efter den her webcast, så I kan se, hvordan den ser ud, og den ligger selvfølgelig også på opp.com. Det var vores 5 råd til, hvordan man kan arbejde bedre med typedynamik. Noget af det var eksempler på, hvordan man konkret kunne gøre det. Noget af det var lidt råd til, når man skal i gang, hvordan kan man skære fokus og sørge for at gøre det så skarpt, fokuseret og let tilgængeligt for dem, der skal udsættes for det, hvis man skal sige det sådan, som muligt. Hvis I har nogle spørgsmål eller ting, I sidder og tænker herefter, som I godt kunne tænke jer at få svar på nu og her, så er der mulighed for at samle op på spørgsmål. Så hvis I har nogle spørgsmål, som I ikke har fået svar på i løbet af webcasten, så kan I stille dem her i spørgsmålsmenuen, som I brugte i starten også. Vi har fået et par enkelte spørgsmål undervejs. Der har vist mest været af praktisk karakter, har det ikke det, Nina? Jo, i forhold til om slidesene bliver sendt ud, når vi er færdige. Ja, og det kan vi lige understrege igen. Selvfølgelig bliver slidesene sendt ud her efterfølgende. Og også nogle relevante links til Knowledge Bank osv., så det er nemt for at gå ind og finde efterfølgende. Hvis I har nogle spørgsmål efter webcasten i dag, så er I selvfølgelig også velkommen til at svare på den mail, jeg sender ud, hvis der er nogle ting, I ikke har fået svar på. Og både vi, men selvfølgelig også OPP, er altid til